Nu skal vi have sat en lysdiode op. Og hvor kontakten før havde fat i både VCC og ground, så har lysdioden jo fat i Arduinoen. Det er jo den, der skal styre, om lysdioden skal tænde. Så det er Arduinoen her. Sådan der. Den går ud og ned til vores lysdiode. Sådan der. Og går videre ned igennem en modstand. Ned til ground. Se, nu er det lidt vigtigt, at vi får tegnet pile på dioden her. Fordi før bliver det ikke en lysdiode. Det jeg tegnede i første omgang var bare en diode. Dioden er en ensretter, som kan føre strømmen fra plus mod minus. Så det vil sige, at strømmen kan løbe i pilens retning, men den kan ikke løbe tilbage igen, for der møder den streg her, og så bliver den afvist. Når vi sender strøm igennem en lysdiode, så lyser den, men lysdioden kan kun tåle 10 mA. Så hvis vi skal have lysdioden til at virke ordentligt, så bliver vi nødt til at sætte en modstand på, som tager resten af strømmen. Resten af spændingen er det selvfølgelig. Se, vi kan regne vores modstand ud. R. Og R er lig med U divideret med I. Når Arduinoen er tændt, så er der 5 volt. Det er jo U. Ja, det er U. Jeg kalder den UF for U-forsyning. Men det er sådan, at lysdioden, den har også en spænding. Fordi lysdioden ved det øjeblik, der begynder at løbe strøm, så vil den have en spænding på 1,8 volt. Det er fordi, jeg har valgt en lysdiode, der er rød. Andre lysdioder har andre farver, eller andre spændinger. Så den kan jeg kalde U-diode. Så da det er modstanden, jeg gerne vil regne ud, så har jeg jo, at spændingen på forsyningen er 5 volt, spændingen på dioden er 1,8 volt, så spændingen hen over modstanden, den må være 5 volt minus 1,8 volt. U-forsyning minus U-diode divideret med strømmen, og strømmen var 10 mA. Det kan den ikke blive nu, fordi vi har brugt symboler. Så I, D, og den kan vi lige tegne på. Strømmen løber i ledningen. I, D. Det er jo fordi strømmen er en vandring af elektroner. Så bliver det nødt til at være sådan, at den løber inde i ledningen, hvor elektronerne kan bevæge sig. Nu får jeg så, at R er lig med 1,5. Nej. R er lig med 5 minus 1,8 divideret med 10 gange 10 i minus 3. Milliampere, det er 1000 ampere, og det er det 10 minus 3 står for. Det vil sige, at min R bliver lige med 5 minus 1,8, det er 3,2, divideret med 10 gange 10 i minus 3. (10 gange 10 minus 3) det er en 100-del.
Og hvis jeg dividerer med en 100-del, så ganger jeg med 100. Så det vil sige 320 ohm. Se, 320 ohm, det kan man ikke lige få. Vi kunne få 330, og den havde jeg så ikke lige. Så den jeg valgte i stedet for, det er en 270. 270 ohm. Så det er den, vi sætter på her. Den ligger der. Og lysdioden, det var så den røde, vi sætter på der. Vi har snakket om det før, men det kan man ikke få for tit. På lysdioden, der er den korte ledning, det er den med stregen på. Den lange ledning, det er den med pilen på, det er plus. Og den korte var jo så minus. Og man kunne også se det ved, at den ene side af dioden, der er den runde ring skåret af. Så den er flad på den ene side. Kan I se det? Sådan der.